Her er onsdagens nyheder fra hovedstadsområdet. God aften. De seneste dages debat om politikere, der sender deres børn i privatskole, har nu fået kritikken af de private skoler til at blusse op igen. Flere af dem fungerer nemlig som såkaldt hvide skoler, hvor andelen af indvandrerbørn er så godt som ikke eksisterende. En af dem er Ingrid Jespersens gymnasieskole, hvor Helle Thorning-Schmidts datter skal starte efter sommerferien. Der er næsten ingen mørke hænder her på tastaturerne på den private Ingrid Jespersens gymnasieskole på Østerbro. Her finder man kun 1% tosprogede elever. Som lokalskole eller skole på Østerbro afspejler vi jo også den sociale virkelighed, der omgiver os. Så de elever, vi har, det er jo i høj grad Østerbro-elever. Kun få minutters kørsel fra privatskolen finder man den kommunale folkeskole Rådmandsskolen på Nørrebro. Her er langt over halvdelen tosproget. Skolelederen retter nu en hård kritik mod Ingrid Jespersens gymnasieskole. Jeg synes, at man frasiger sig et ansvar for integration og et ansvar for socialt udsatte. På Ingrid Jespersens gymnasieskole begrunder man manglen af de tosprogede elever med, at de ikke søger om at komme ind på skolen. Men man er på stedet godt klar over, at der er et problem. Jeg vil også sige, at det her spørgsmål har været optaget bestyrelsen de sidste 6-8 år. Der er flere privatskoler i København, som betragtes som hvide. Socialdemokraternes formand Helle Thorning-Schmidts datter skal gå på Ingrid Jespersens gymnasieskole, og hvis formanden kommer til magten, så vil hun lukke flere af privatskolerne, hvis de ikke gør nok for integrationen. For hun har i år 2007 udtalt til Information: privatskoler skal simpelthen miste det offentlige tilskud, hvis de ikke vil medvirke til integrationen. Den udtalelse vil rektoren ikke svare på. Nu har jeg det sådan, at jeg ikke vil kommentere på de politiske partiers holdninger til det problem. Men det vil man godt her på Rådmandsskolen. Altså al den stund, at det offentlige betaler 85% af driften på de her private skoler, så synes jeg sagtens, man kan stille krav om, at man i alle private skoler tager både et socialt og et integrationsmæssigt ansvar. På Ingrid Jespersens gymnasieskole vil man nu diskutere problemstillingen med de få tosprogede, der går.